Hej, jeg hedder Martin, og jeg er fysioterapeut her på Aalborg Rygklinik. Jeg har fået en masse spørgsmål om diskusbuler, det man også kalder diskusprotrusion, eller en udposning på diskus. Hvorfor opstår sådan nogle udposninger? Gør det ondt? Er det farligt? Og hvad kan man gøre for at behandle det? Det vil jeg gerne fortælle lidt om. Historien den starter med den her reservedel inden for ryggen. Det du kan se her, det er to knogler med en bruskskive diskus indimellem. Mellem hver knogle er der en åbning, hvor der kommer en nerve ud af. Den går ned i benet og danner det, man kalder ischiasnerven. Bruskskiven her, den er bygget af præcis samme slags brusk, som det dit øre er lavet af. Og den er væskeholdig. Derfor er den blød og virker som en god støddæmper mellem knoglerne. Men det, der sker med alderen for os alle sammen, det vil jeg prøve at illustrere med den her røde ballon. Du står oven på din brusskive fra morgen til aften, har overkroppens vægt hvile ovenpå, og derfor bliver brusskiven presset sammen på den her måde. For os alle sammen, der sker der det, at noget af det væske, vi har inde i brusskiven, det forsvinder med alderen, og så bliver brusskiven klemt noget mere sammen. Du skal lægge mærke til, hvad der sker herude på siden, fordi når brusskiven den bliver klemt mere sammen, så buler væggen mere ud. Og ude på siden, der sidder nerven. Og hvis den her bule den sidder på en måde, eller er stor nok, så kan den trykke på ischiasnerven og give ischiasmerter. Samtidig kan det her udposning også ske på en måde, så der kommer et knæk herude på siden af væggen, som giver smerter. De her buler det er nogle, der opstår for os alle sammen med tiden, og det er sjældent, at de medfører smerter. Det er fuldstændig ufarligt at få de her buler på brusskiverne. Og den måde, jeg behandler de folk, der har smerter på grund af det her, det er med nogle øvelser, nogle ret simple øvelser, som letter trykket her, hvor nerven kommer i klemme. Bestil tid hos mig, hvis du har brug for en afklaring af årsagen til dine smerter, eller du har brug for hjælp med øvelser, som kan lindre smerterne. Tak fordi du kiggede med her.